Du lytter til investeringspodcasten Sommer Specials. I tre afsnit sætter vi fokus på skabelse af aktionærværdi, når jeg har besøg af topchefen fra ISS, Jakob Orp Andersen, fra Ambu, Britt Melby Jensen, og topchefen i DSV, Jens Bjørn Andersen. Velkommen til afsnit 179 af investeringspodcasten. Jeg har i dag ærne af byde velkommen til Jakob A. i den første af tre sommerspecials. Og det skal handle om aktionærværdi eller shareholder value, som man jo bruger øh, i fling. Og jeg tror, øh, eller min forventning er i hvert fald, Jakob, at øh, du har nogle ret gode, markante holdninger til, øh, hvad aktionærværdi er. Men inden vi sådan for alvor går i gang, du har en før-fortid øh, i den finansielle industri, så havde du en fortid i Danske Bank, så har du en nutid i ISS, og så har du en fremtid i Carlsberg. Jeg tror, nærmere præsentation er egentlig overflødig, øh, men vil du sætte et par enkelte ord på dig selv? Meget gerne, og godt at høre, at jeg har en fremtid, så det sætter jeg pris på. Uh, jamen, altså, tak for, for, den, uh, for den lille uh, de karriere-highlight. Altså, jeg vil sige, for mig, der, der, handler det her især om at drive ledelse. Det handler om at skabe langsigtet værdi for alle stakeholder. og derfor så bliver aktionærværdi jo noget, som betyder rigtig meget. Og derfor er det et fantastisk emne at skulle tale om i dag. Jeg har været så heldig i min karriere at både lede virksomheder organisatorisk, men også at bruge en del tid som institutionel investor og Så derfor er det jo selvfølgelig et emne, der ligger endnu tættere på hjertet, Så jeg glæder mig til at have den her samtale. Emnet aktionærværdi er jo noget. Det er lidt et fortærsket udtryk. Der er rigtig mange ledelser og virksomheder og også investorer, der snakker om shareholder value, og vi skaber shareholder value, og vi gør hvad som helst. Men der er jo desværre flere, der taler om det, ligesom med værd, end der egentlig er nogen, der i praksis gør noget ved det. Så hvis jeg bare må prøve at starte sådan lige med tre lette. Har du kigget på aktiekursen i ISS i dag? Ja, det har jeg. Det har Den du. er nogenlunde flad. Den er flad. Ja. Er det noget, du gør hver dag? Det gør jeg hver dag. Jeg gør det ikke hele dagen, men jeg får, en, jeg får en mail i slutningen af dagen, hvis ikke jeg har noget at kigge på i løbet af dagen. Så får jeg en mail hver eneste dag, når markedet lukker. Og så har vi en klar aftale om, at vores Investor Relations afdeling, hvis der er store udsving, så tager de færdig os. Fordi som ledelse sidder vi ikke og kigger intraday. Det har, det har vi simpelthen ikke tid til. Og det tror jeg også, at aktionærerne er glade for, at vi ikke sidder og bruger vores tid på. Men vi både jeg og den nye direktion ved, hvor aktien er hver dag. Hvordan går det? Synes du selv med at skabe aktionærværdi i ISS? Jeg synes, det går rigtig godt. Og det siger jeg på trods af, at du kan sige, at vi har haft en aktiekurs, der har været nede i år. Den har en negativ performance i år. Men ordentligt set har vi været på en rejse de sidste tre år, hvor vi har eksekveret på en ret omfattende strategi. One ISS, som vi lancerede i slutningen af 2020 hvor vi har drevet både en turnaround, en kortsigtet turnaround af ISS, og så har vi bygget et langsigtet værdi med en ny strategieeksekvering. Og jeg synes, når jeg kigger på alle de mål, vi satte for os der og tilbage i 2020, som var ambitiøse både på det kortsigtede finansielle, men også på det strategiske, så har vi lykkedes på den plan. Vi er ikke i mål. Det var heller aldrig planen. Vi er i mål på den kortsigtede turnaround. Den lukkede vi faktisk før tid. Vi havde meldt en række kortsigtede targets ud, som vi skulle nå per 2022, slut 2022, og det kunne vi så sige på halvåret, vi allerede havde opnået på det tidspunkt. Så det var rigtig rart, men den lagsigtede strategi, det tager flere år at eksekvere på. Så ordnet set er karakterbedømmelsen nok, at vi, at vi har skabt den aktionærværdi, vi havde håbet på, i forhold til det fundamentale. Så er det jo en anden debat, om det så afspejler sig i aktiekursen og værdianstilsen, men, men det, er jo, det er jo en anden debat, det er for markedet. Men, vi føler os som team, vi har skabt den rigtige værdi. Så kan man sige, at øh, dengang du kom til, der var der brug for at stabilisere forretningen. Man har brug for ligesom at right-size den, men også sørge for, at det som er DNA'et historisk, nemlig at man har en rating, der gør, at dem, der skal låne ISS-penge, ikke er nervøse, og at I har muligheden for at begynde at betale noget tilbage til investorerne i form af det her udbytte. Det er vel en del af det DNA, der ligger i ISS? Det er det helt sikkert, og du kan sige, øhm, da, da jeg kom ind i 2020, var vi i en situation, hvor vi ikke var i den balance. Vi havde ikke den finansielle styrke, og vi var ikke i den balance, vi skulle være som virksomhed. Øhm, og det, øh, altså et godt eksempel er jo, at vi ender med at tabe over 5 milliarder kroner i 2020, det højeste tab nogensinde i historien. Øhm, vi, øh, vi har en gearing, altså en net debt, som er, som er langt, langt fra vores målsætninger, og vi er oppe at, at runde syv gange med en modsætning på under 3, og dermed så stiger vi også ind i, på det tidspunkt stiger vi også ind i en, en downgrade til, til junk på obligationsmarkedet, på, på hvilket vil være et rigtigt skidt udgangspunkt i forhold til også at kunne honorere aktionærerne, som du, som du refererer til. Så det var vigtigt at gen, genvinde vores finansielle styrke, og det var prioritet 0, da vi kom ind som team, øhm, og, det, øh, og det var derfor den kortsigtede restrukturingsplan blev sat i gang, og den havde en række strømme, som det vil tage flere timer at gå igennem, men du kan sige, at overordnet set handlede det både om, at sker forretningen til, sælge aktiver fra, som ikke passede ind i den nye strategi, øh, trimme organisationen til omkostninger ud. Men det handlede også om at genfokusere forretningen på tværs på Cashflow, som er øh, et ord, du vil høre rigtig mange gange i den her samtale, for det betyder rigtig meget for mig. Det mener jeg er den primære nøgle til at skabe aktionære så. Så det er rigtigt, der var en rebalancering, der skulle på plads, så vi kunne genvinde vores finansielle styrker, og den er genvundet. Og derfor var det også rart her på den seneste generalforsamling, at øh, vi kunne godkende, at kunne godkende øh, udbyttebetaling. Det var rart at kunne genetablere det. Selvom det ikke var den største udbytte, så var det en start, og det var rigtig rart at være tilbage. Shareholder value. Hvad er shareholder value for dig? Uha. Jamen altså, som børsens selskab, så er i sidste ende, øh, så ejes vi af nogle aktionærer, som... Øh, du reflekteres gennem vores bestyrelse, og, og det drejer sig om på, for mig drejer det sig om på den på lang sigt at skabe bæredygtig shareholder value. Det vil sige at lave en værdiskabelse til aktionærerne, hvor vi skaber permanent værdi, som, hvor vi hele tiden bygger videre på den værdi, vi skaber. og det gør, så, så derfor er shareholder value ikke et spørgsmål om at levere på næste kvartal. Det, der er et element af det, som er vigtigt, det er nemlig, at du skal bygge en troværdighed op omkring din virksomhed. Du skaber mere værdi for aktionærerne ved, at du skaber tillid og tro på rejsen. For det gør at du får skabt en symbiose med aktionærerne, hvor de tror på det, du siger. Du sætter, De forventninger, du sætter ud for virksomheden, dem leverer du også på. Du skaber en troværdighed, som også gør, at du får skabt en symbiose, hvor, hvor aktionærerne ved, at din målsætning er hele tiden at skabe værdi for dem. Det er selvfølgelig noget, der skal reflekteres i i langsigtede langsigtet værdiskabelse på, via virksomhedens værdi og dermed aktiekursen. Det er jo den måde, de bliver aflønnet på, men selvfølgelig også igennem de, de, den måde, vi returnerer kapital til dem via udbytte og buybacks. Den værdiskabelse sker jo på to måder, hvis du sådan kigger på det rent funktionelt. Det ene sker ved, at du, øhm, at du konsekvent skaber en virksomhed, der hele tiden øger over tid sin indtjening og sit cashflow. Men, du skal også, men det andet ben er også, at det, den indtjening af det cashflow værdiansættes stærkere og stærkere. Så hvis du, kan, hvis du kan gøre begge ting, så skaber du rigtig stærk aktionærværdi. Du kan sige, øh, i den case, øh, som ISS er for, for jer som investorer lige nu, der er der et element, at vi både er i gang med at forbedre vores indtjeningsevne og vores, dermed cashflow-generering, men samtidig med det er vi også ved at bygge troværdighed op omkring ISS som et langsigtet investeringscase, og dermed også over tid forhåbentlig får få nogle bedre multipler øh, og en bedre værdiansættelse af den indtjening og det kasselov. Øhm, og, og det er jo, det, det er jo sig, så der er jo de to elementer til det. Så, så derfor så er der mange, der siger, men det handler kun om det langsigtede Nej, det handler både om det lange sigt og det korte sigt, fordi det er også vigtigt for mig at bygge tilliden over tid, der gør, at vi, at vores indtjening og vores kasselov værdiansættes bedre. Øhm, og vi er lige nu et sted, hvor du kan sige, øh, vi lykkedes rigtig godt med det første, som jeg talte om i forhold til, at vi har genetableret vores indtjeningskraft men vi er stadigvæk i en fase, hvor folk skal tilbage i vandet og tro på os op på vores industri som helhed, og dermed værdiernes sæt den indtjening højere også. Så det er jo egentlig, at summen af alt det, der er kortsigtet på forward-basis, det giver jo de langsigtede muligheder. Lige netop, lige netop. Men det er også vigtigt, når du taler om asian at du hele tiden har dit blik på det lange. Vi må aldrig være i en situation, jeg, jeg siger konsekvent, at øhm, når jeg taler ledelse med min, øh, med min, både min nærmeste ledelse, men også min overordnede, øh, øh, jeg har lige været med vores top 400 i London her for, for 14 dage siden, øh, vores årlige lederkonference. Vi taler rigtig meget om det her med, at det her det er en founders mentality, at det er en, øh, vi, skal, vi skal føle det som om, det er en familieejet virksomhed, hvor vi skal give den videre til næste generation i en bedre stand. Det er jo, også, det er jo finansielle styrke, men det er jo også, det er også brand og generelt virksomhedens selvforståelse. Øhm, det betyder også, at linsen er, at du må gerne tage kortsigtede beslutninger, men de må aldrig være så kortsigtet, at de hæmmer din mulighed for at levere langsigtet værdi. For selvfølgelig skal vi levere både på den korte og den lange bane. Men det må aldrig blive så ekstremt, at du prøver at levere på den korte bane, og det går ud af din evne til at levere på den lange bane. Det kan lyde meget teoretisk, men det er altså ikke særlig teoretisk. Der er nogle gange, hvor du står i, over for A og B, og du, du, er nødt til at tage kortsigtede beslutninger, øhm, som, som måske kan hæmme dig på den lange bane. Det skal du være meget på. Er der, Generelt en god forståelse i ledelse og bestyrelse for, hvordan man skaber den her aktionærværdi. Jamen Det er der. Det vil jeg sige. Jeg øh, øh, taler selvfølgelig fra min egen virksomhed. Øh, men, men, men det der er der ingen tvivl om, der er. Altså, også fordi vi har. Og det er blevet skarpt fordi at den rejse, vi satte ud på i 2020, jo også i høj grad handlede om, at vi havde en brændende platform og det var meget rent defineret, hvad det var, vi skulle ud og skabe, og det handler om aktionærværdi. Øhm, øhm, vi vi har været meget fokuseret på, fra dag et på, at vi har fire stakeholdergrupper, vi skal levere for. Vi skal ikke kun levere for aktionærerne, vi skal levere for vores medarbejdere, for vores kunder, for de samfund, vi er en del af, for vores aktionærer. Og alle intelligente investorer, der sidder og lytter med, ved jo også udmærket godt, at hvis ikke du over tid leverer på de tre første, så leverer du heller ikke for aktionærerne. Altså du kan ikke levere dårlig kundeservice år ud, år ind og regne med, at du kan blive ved med at vokse din indtjening, og sådan hænger verden ikke sammen. Så de debatter har vi heldigvis ikke med de fleste aktionærer. Men vi gjorde, så vi gjorde det i starten, at vi satte nogle meget stærke finansielle rammer, også med en forståelse for, at det skulle skabe genskabe vores evne til at skabe aktionærværdi. For ISS har skabt aktionærværdi, selvfølgelig historisk set, og har haft en stærk fokus på det finansielle. Så der er en forståelse i ledelsen. ledelsens incitamentsplaner og også bygget op omkring det. Vores total shareholder returns, som involverer vores udbytte og buybacks, det er en af de ting, som folk bliver aflønnet på så, folk følger det løbende og bliver rapporteret på det. Vi rapporterer til den bredere organisation. når vi har town halls, når vi har kvartalsmæssige town halls, så er det ikke bare, hvordan gik det kvartalet. Det er også, vi viser også altid en graf over, hvordan aktierne har klaret sig i forhold til vores, de, andre, de andre virksomheder, vi konkurrerer med, og i forhold til det danske marked, så vi hele tiden holder folk orienteret. eller orienteret. Sidste element, du ser bestyrelsen. Jeg er så heldig at arbejde op imod en bestyrelse i ISS, som som er meget finansielt stærk og, og markedsstærk. Om det er formanden, om det er næstformanden, om det er vores revisionsformand, eller om det er vores største aktionærer, der også sidder i bestyrelsen. Det er alle sammen nogen, der, der forstår det her. Og som er også vores bestyrelsesformand, Niels Medegård, har også en løbende dialog med, med de største aktionærer, så bestyrelsen er hele tiden orienteret om, også hvor investorerne er, og hvordan de ser mange af de her problematikker. Og så sidder Kirkby jo i bestyrelsen som vores største aktionær. Så, så der er altid en aktionær rundt om bordet. Så man kan sige, at. Øh, kan du svare bekræftende på, at I har et aktionærkompas? Det har vi. Det har vi. Vi har et aktionærkompas. Øhm, men som sagt også et aktionærkompas, der er bygget op omkring, at vi skal levere for alle stakeholders. Øhm, jeg, øh, jeg er for længe gået væk fra den her forståelse, for eller, eller den her opfattelse af, at man. Kun, at man bare kan drive finansiel performance øh, ved kun at fokusere på tallene. Øhm, du kan ikke øh, blive ved med at banke på tallene, og så til sidst, så, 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 så viser de de rigtige resultater. Det kan du gøre på den korte bane. Så aktionærkompasset er meget klart, og det vil sige, at alle beslutninger, der tages er i sidste ende, drejer sig om at skabe øh, langsigtede værdiskabelse. Nogle gange øh, kan vi skabe det på den korte bane, nogle gange kan vi skabe det på den lange bane. Og du kan sige, at den performance, jeg rapporterer i næste kvartal og kvartalet efter, jamen det er jo... Det er jo både summen af beslutninger, der er taget for 10 år siden, og for 5 år siden, og for 1 år siden. Øhm, og i vores forretning, der kan man faktisk påvirke resultaterne ret markant, fordi det er en forretning, der, hvor du kan sige, vi er ude ved eneste dag og leverer for kunden. Øhm, det er ikke en langsigtet portefølje på den måde. Og derfor så, øhm, så er der en aktionærkompas i, i alt, hvad vi gør. Hvis du prøver at zoome en lille smule ud, Jakob, og ligesom skal fremhæve nogle af de ting hos nogle af dem, som lykkedes bedst, med at skabe aktionærværdi? Det kan være noget af det, du har set. Det kan være dine egne tanker. Hvad er det, der differentierer dem, der er gode til det, dem, der lykkes med det, ja. og dem, som siger et, men som i praksis ender med at gøre noget andet? Jeg tror, jeg tror det starter med, at man kan sige, det er det kompas, jeg selv arbejder efter. Jeg har, jeg har, to store kompasser, dem ser jeg eller tre store kompasser, og dem ser jeg igen og igen også hos de virksomheder, som jeg ser lykkes. Nu skal man være med at nævne en masse navne her, så for så er der nogen, der føler sig udlandet osv. Men, men, du kan sige, øh, jeg er meget fokuseret på cashflow. Øh, det er, det jeg kanariefuglen i kulminen. Øh, hvis ikke du leverer cashflow, så, så skaber du ikke reelt værdi. Øh, jeg ser masser af virksomheder, der er fokuseret på at drive toplinjer, drive margin, rapporteret margin, men når du så kigger på cashflowet, så er der en disconnect i forhold til, om den margin faktisk giver, giver rigtig cashflow. Så jeg er meget cashflow-fokuseret, det, har, det har vi været siden 2020 i SS i forhold til også at lave den her restrukturering. Så cashflow er ekstremt vigtigt for mig. Det er i sidste ende det, som jeg kan bruge til at betale tilbage til, til aktionærerne. En virksomhedsværdi er, den, den er nutidsværdien af de fremtidige cashflow. Det, det er den basale One-liner, du skal huske, når du kigger på en virksomhed. Så cashflow er ekstremt vigtigt for mig. Det andet, det er return on invested capital, altså det afkast, du får på din investerede kapital. Så det er ikke nok, at du bare skaber toplinjer, margin og cashflow. Du skal selvfølgelig holde det op imod, hvor meget kapital, du bruger for at generere det cashflow. Så det er cashflow, og det er return on invested capital, eller afkast på den investeret kapital. De to ting er rigtig vigtige for mig. Det tredje element, som er vigtigt i forhold til at skabe langsigtede aktionærværdier, eller kompasset, det er kapitalallokering øhm, og der vil jeg sige øh, jeg skal ikke øh, altså jeg, jeg har jo så også siddet som institutionel investor i faktisk i 10 år som du ved og, øh, og når jeg har set rigtig værdi skabt, så er det også når man har den her forståelse for at det er ikke din kapital, det er din aktionærers kapital og du skal være stringent omkring brugen af den kapital og du skal have dyb respekt for at det er aktionærernes penge du forvalter øhm, så det har have en meget meget stringent kapitalallokering følge den meget meget skarpt Øhm, og det betyder, at i de tider, hvor du ikke skal bruge kapital, så returnerer du rigtig meget af det tilbage til aktionærerne. Til gengæld, når du så bruger den til inorganisk vækst, altså opkøber den slags, så har du nogle meget, meget klare kriterier for, hvordan du driver det. Du rapporterer transparent på, hvordan du skaber værdien for aktionærerne. Øhm, og så skal du også nok blive belønnet. Og der, der vil jeg faktisk give dig et eksempel. Øhm, Jens Bjørn i DSV, øh, en god ven. Øhm, det, som man har skabt i DSV på i forhold til stringens omkring kapitalallokering gør jo, at DSV kan være hvad hedder det, generøs i forhold til øh, øh, udbytter og buybacks og den slags, fordi de ved, at når de skal bruge kapitalen til et potentielt opkøb, jamen så står aktionærerne også klar, fordi de ved, at den kapital den bliver allokeret på en stringent og værdiskabende måde. Og det har de skabt over tid. Det tager tid at bygge den tidligere op, og jeg synes, de er, de er et præmieeksempel på, hvordan man skaber værdi via kapitalallokering. Tak for den friløb, du lige gav mig der. Fordi det er jo faktisk sådan, at i afsnit 181 til 3, sommerspecial omkring Shareholder Value, skabelse af aktionærværdi, der får vi nemlig muligheden for at stille nogle af de her spørgsmål til netop CEO hos DSV Jens Bjørn. Som Perlitz, jo, Så må du hedder mange gange. Som, det skal jeg gøre, som jo som jo nogen har været disciplineret med hensyn til at sige det, de gør. Ja. og gøre det, de siger, og egentlig altid øh, være i stand til at gøre og bryde. De har jo været mønsterbryderen, ja. som sørger for, øh, at de her generelle tendenser om, at når du køber en virksomhed, så er det ikke sådan noget med 80% af de virksomheder, der bliver købt af nogle andre, de bliver, der skaber man ikke de værdier, som det er baseret på, fordi ja. der er nogen, der er i processen får gummiben. Det er sådan set ikke, fordi man ikke kan regne med, at man får gummiben, når det er sådan, at man skal øh, lave de her ting. Men må jeg skyde ind der, Per? Fordi, øh, nu ødelægger jeg din manuskript her. Nej, hvad er det? Det er, jo en, det er jo en af de ting, vi har været meget fokuseret på i ISS. Øh, vi er udmærket godt klar over, at vi har en historik, hvor det, øh, det ikke har været alle opkøb, der har været lige værdiskabende. Vi havde en periode, hvor det gik for stærkt. Det tror jeg alle ved at kende. Der var en periode for, for snart 20 år siden, hvor man køber 600 virksomheder på fem år. Man køber to virksomheder om ugen i, i fem år i træk. Um, og derfor har vi også været gjort utrolig meget ud af på vores, for eksempel vores kapitalmarkedsdag i sidste år, hvor vi lancerede næste fase af, af vores rejse, utrolig fokuseret på, hvilken linse, hvilken stringens og struktur der vil være omkring, når vi går ud og laver opkøb. Vi har lavet det første opkøb i efteråret sidste år, som har været en stor succes i Schweiz, fuldt integreret, synergierne realiseret og en væsentlig højere værdiskabelse end, end den case, vi lagde frem, um, og det, det har været rigtig vigtigt for os, at stille og roligt bygge den troværdighed op. Og det vil også sige, at vi ved nemlig godt, at hvis du spørger Jens øh, øh, i, næste gang, han sidder her, jamen, så vil han også sige, at det tog jo en, en årrække, før man fik skabt den troværdighed, den tidlighed omkring det. Så, så, så det er også en kæmpe fokus, og vi har lært meget af, af den måde, de har grebet den på. Altså jeg har lyst til at tage udgangspunkt i og gå lidt uden for manus her, ligesom at ja, er sige, fint. når nu det er så vigtigt med øh, cashflow, når nu det er så vigtigt med return on invested capital, når nu det er sådan, at de penge, øh, man får ind, dem skal man punkt et, anvende på rigtig måde, hmm. men man skal også huske på, at man skaffer kapitalen, så kapitalomkostningen er rigtig, ja. så man ikke lige pludselig skal ud og finansiere et dyrt opkøb til en tredjedel af aktiekursen, der så gør, at man skal udstede tre gange så mange aktier for ja. at få den samme kapital ind. Enig. Og du egentlig sidder for mig og siger det her ret intuitivt, og noget af det, som jeg også har læst en del af de bøger, som du sikkert også kan udnade. Ja. Så kan jeg ikke lade være med at tænke lidt på, Jakob. Der har jo været en bestyrelse i ISS tidligere også, og det her, det lyder jo det lyder jo rigtigt, men, mm. men det er jo ikke helt så let, eller har i hvert fald ikke været så let. Altså det der, som du siger, køber et par virksomheder om ugen i fem år, det er mm. jo jamen, altså, det bliver man jo helt omtummelt af at tænke på. Ja, men det er fair, og det sidste, jeg skal gøre, det er at være dommer for, hvilke beslutninger, der blev taget for 20 år siden i forhold til den kontekst, man sad i. Ja, der er ikke noget, jeg hader mere end det mandagsdommerne, der, der ved, hvordan holdet skulle have spillet i weekenden, hvis bare de havde været træner. Og øh, jeg kan bare konstatere, at, at, at desværre så endte man med at lave øh, øh, for mange opkøb, fordi man kunne ikke integrere dem, og man nåede ikke at integrere dem, og fik ikke dermed ikke den værdiskabelse ud af det. Jeg er ikke skudt i tvivl om, at det har været med alle de bedste intentioner, og jeg kommer til at lave fejl, og det gør øh, øh, det. Det der er der heller ikke nogen tvivl om. Men, men du kan sige. Jeg tror måske også, at vi alle sammen er blevet skarpere øh, øh, over tid og, og har lært rigtig mange lektier her, hvor øh, der var en periode, hvor skala og synergier blev. Det var, det, definitionen var øh, toplinjevækst, det var størrelsen på virksomheden. Der var ikke så meget. Den her forståelse for øh, den tunge integration og behovet for at også drive en systeminfrastruktur, som var stringent og processer, øh, øh, underliggende processer, som også var integreret. Jeg tror måske, der var en fokus på, at man ville få de finansielle synergier, og man måske ikke løftede blikket op og kiggede på de mere forretningsmæssige strategiske synergier på en lang basis. Så det, det, det tror jeg er analysen, men, men, men jeg har dyb respekt for den kontekst, de har siddet i. Øh, der, der har det set rigtigt ud på det tidspunkt. Og derfor det er det også bare derfor, at man som ledelse skal have dyb respekt for, at der skal være klar og, tydelig ekstra værdiskabelse, når du begynder at allokere kapital ind i M&A, i forhold til at give pengene tilbage til aktionærerne. Fordi der er bare et andet, det er et andet risikobillede, øhm, og ting går galt. Det er også derfor, når vi har for eksempel den her, det svejsiske opkøb, vi lavede, jamen der var jo, altså der var jo mange, mange dage, der blev brugt på at gå igennem integrationsplaner og diskutere systemer og processer, og hvad hvis det her går galt, hvad gør vi så her, og så videre, og man lagde buffer ind i systemet, hvilket også er en af grundene til, at vi så endte med at komme ud med en, med en bedre øh, slutperformance, end, end, end vi havde forventet, fordi vi havde lagt alle de her contingencies og buffer ind, men jeg har dyb respekt for den risiko, man tager omkring M&A, øh, og det er også derfor, vi bygger det op stille og roligt, for at sikre os, at vi har den rigtige muskel, og den rigtige værdiskabelse. Så en af de der risici, der er, er, det, Jacob, der simpelthen er for meget fokus på vækst, og ikke meget fokus på profitabel vækst, altså man mm. simpelthen bare hele tiden siger, at vi køber den og den virksomhed, så bliver vi større, vi mangler det her kontinent, vi mangler at blive global, vi mangler de her ting, og så mister man lidt det der overblik tilbage til cashflow og return on invested capital, hvor man hele tiden skal se, hvis assetbasen, hvis aktivbasen den ja. vokser, jamen så er man jo nødt til at være ydmyg over for at den her aktivbase, der vokser, den har jo også et afkastkrav. Lige netop. Du spørger og jeg tror, hvis du kigger tilbage på noget af det, der er gået galt i den type opkøb, hvis du også kigger bredere end, end lige den historik, som vi som taler om i ISS, så tror jeg også, at folk overvurderer synergierne mellem forskellige forretningsområder og mellem forskellige geografier de er oftest færre end, end, end øh, synergierne, og, og øh, skalaen, den ligger oftest i et land eller en region. Det ligger meget sjældent på en global basis. Det er de færreste virksomheder, medmindre du er meget, meget asset-light, hvis du er software eller den slags. Men den type forretninger, som, som jeg har været i, og som jeg også er på vej ind i, der er skala ofte en regional ting, øh, eller en lokal ting, og derfor er det vigtigt, at du får skabt skalaen lokalt. Du får ikke yderligere skala på Tyrkiet, hvis du køber i Chile. Altså... Øh, det kan være, at du gør det, hvis du laver nogle immaterielle aktiver og den slags, men det gør du ikke med den type forretning, jeg sidder i PT i hvert fald. Så det, så det, det tror jeg er en refleksion. Og så det her med vækst. Der øhm, det her gamle udtryk, you get what you measure. Og hvis du giver folk incitamenter til at drive vækst, så driver de vækst. Øhm, og hvis du giver dem til at drive castor, så kan de drive kun castor, men de kan også komme til at drive for meget castor på den korte bane. Så jeg er meget, meget opmærksom på i min ledelse, at, at man finder balancerede incitamenter til folk. Fordi vi skal drive toplinjer. Så det er ikke sådan, at når jeg sidder og taler cashflow, så skal vi drive toplinjer. Over tid bliver den cashflow vækst. Den kommer jo af, at vi vækster vores forretning, og det gør vi via toplinjen vækster. Kombinationen af en voksende toplinje, en voksende margin, det giver selvfølgelig en earningskraft, som giver os højere cashflow. Og i alle forretninger, der har du behov for at vokse. Så vækst er en god ting. Men man skal selvfølgelig finde ud af, hvor er det i den her industri og den her, i den her type virksomhed, at du rammer det punkt, hvor yderligere vækst begynder at accelerere din risiko. Og det tror jeg, alle CEOs, der sidder derude, det ved de godt. Det er ikke en videnskabelig ting, men jeg kan jo se på vores egen historik, at når vi er vokset over et vist niveau, så er det begyndt at se et farligt ud i forhold til vores evne til også at levere på marginen. Fordi så kommer der simpelthen for meget ny forretning ind på, på bøgerne. Det går for hurtigt til, at man har været stringent nok til at lave de rigtige kommersielle aftaler og, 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 få, få brugt det ekstra tid på de juridiske kontrakter osv. osv. Så, og, så, det tror jeg, alle CEO's sidder med. Lige nu ser vi jo rigtig høj vækst i vores industri, men meget af det er også drevet af catch-up efter covid og selvfølgelig også inflation. Så det handler om at bevare fokus. Det handler om ikke at afvige fra det, man tror på, det, man har besluttet, og det, man ved, at man kan levere på, hvis man undlader at sprinte og mere forbereder sig på en et mellemdistanceløb, eller man skal helt ja. ud på 42 kilometer. Enig. Så jeg tror, jeg siger, at det, det handler om at løbe langt, men det handler også om at sørge for, at du ikke kommer alt for langt bagud i feltet øh, i starten. Så, og så skal du have en bestyrelse, der hele tiden holder dig i ørerne, hvis du lige pludselig begynder at forstå, hvad det Og det er det, som jeg har fået et rigtig godt indtryk af, at du giver rigtig godt indtryk af, at det er det, der sker, og det, der aktuelt, er øh, godt i ISS. Ja, ingen tvivl om det. Du er jo på vej øh, ud af ISS, nu skal du, øh, det er jo ikke for at tale det her ned, du skal gå fra at gøre bord rent, eller gøre rent bord, så skal du overleve øl, eller du skal i hvert fald være med til at prioritere de her ting. Øh, du har jo i de seneste uger, det har jeg fået lov til faktisk at sige, at det er også fordi, det har været offentlig information. Du har købt flere aktier, ja. selv efter den periode, hvor ISS annoncerede at desværre, så vil du drage videre. Og for mig, jamen der må det naturlige, det var egentlig at sige, at selvom investorerne var ked af det, og på dagen, jamen der blev ISS meget mindre værd, så må det vel være en bekræftelse af, at ISS med Jakob Aarup har gennemlevet en rigtig god udvikling, men også at ISS er andet end Jakob Aarup Andersen. Jeg ja, er fuldstændig enig. Det er rigtigt. Jeg har købt aktier to gange, siden jeg, jeg, vi meldte ud af jeres kister. Som du ved, så sidder jeg jo stadigvæk 100% som CEO i ISS, og det gør jeg, indtil man har fundet en afløser. Så, og jeg har gjort det meget klart fra dag 1, at det her har aldrig været et fravalg af ISS. Det har været et tilvalg af Carlsberg. Jeg elsker ISS med et bankende hjerte, har en stærk passion for det, og jeg mener også, at det er en fantastisk øh, virksomhed, der kommer til at skabe utrolig meget aktionærværdi i de kommende år. Øhm, vi, vi har startet en fantastisk rejse, og den rejse den har nogle fremragende over foran sig. Øhm, og øh, det team, der er blevet sat, øh, som der også, det er også meget offentligt kendt, at, øh, at, øh, at der er kommet en række stærke profiler ind på på, på på en række vigtige poster. Jeg har jo igennem de tre år, jeg har siddet. Øh, 200 og 400 er skiftet ud, og 8 ud af 12 i direktionen er skiftet ud. Så, så, der er blevet sat et super stærkt hold. Der sidder en super stærk bestyrelse, og alle er inde om retningen. Så der sidder 360.000 medarbejdere, og det kan godt være, at, at, at min rolle har været lidt større end, end, den gennemsnitlige, men i sidste ende, så, så sidder der en fantastisk virksomhed, som kommer til at fortsætte med at drive aktionærværdi. Så jeg er glad aktionær, og ja, jeg har, jeg har øget min position to gange. Jeg kommer aldrig til at sidde i podcast og tale om, hvor aktien skal hen eller den slags der. Det må markedet finde ud af. Som gamle vester, så er min, min holdning jo, at markedet har altid ret. Men, øhm, men jeg må sige, at, øh, at det, det, jeg tror ikke, jeg kan sende et klart signal om, hvor jeg mener, at ISS er på vej hen ved at min fortsatte opkøb. 30 minutter er gået, og øh, det er jo sådan, at tiden den går hurtigt, når man er i godt selskab, og det har jeg været her i afsted 179 af øh, investeringspodcasten. Det er første af tre sommerspecials, hvor jeg havde fornøjelsen af at have dig, Jakob Aarup Andersen, til at fortælle og være meget klar omkring det at skabe aktionærværdi, hvad det er, I har fokuseret på i ISS, og hvad nogle af de ting, som I i hvert fald ved, virker, øh, øh, hvordan øh, man kan brede det ud. Tak fordi du havde tid, tak fordi du havde lyst og interesse øh, at komme ind her og brede det ud over for investorerne, og så vil jeg bare ønske dig alt muligt held og lykke, både hos den resterende del af tiden du er der, og også til Carlsberg, og havde det været uden for arbejdstid, så ville der jo ikke have været øh, kaffe i koppen, så ville der have været et rigtig godt glas Jacobsen, så ville vi have skålet, det må vi have til gode til en anden gang. Det tak fordi du kom. Tak for det.